Yes, god søndag. Jeg lavede med de her komsuskort, jeg lige åbnet. Men jeg trænger rigtig meget til at bade på bæringer, så jeg tænkte, at det er en god idé at få ordentligt det også. Kom i bad. Så giv mig den her pose. Der er altså 8 billige. Det koster kun 32 kroner stykke. 32 gigabytes. Så, men dem der, dem der er dobbelt så store, de koster så koster kun 10 kroner mere, så måske bedre det at købe dem, som jeg havde kun 300 på min konto. Det blev 299 eller sådan. Nej, jeg havde 305 kroner, så skal lige smide den her ud. Så, nu kommer vi i bad. Fordi så er det ordnet også. Så har en masse underbukser, jeg skal prøve at finde nede i sådan en pose. Oh, der er et eller andet, hvad der fandt nede der. Den der. Nå, det skal jeg prøve. Jeg skal sidde og prøve de her underbukser. Hvad jeg kan passe med, det må jeg så gøre i aften, når der skruer ned, det gør jeg ikke med åbne gardiner. Så må jeg sidde der på min seng og prøve underbukser, for det kan jeg så ikke filme til YouTube. Så jeg bliver ikke færdig med det her tøj. Det er sådan noget Lars, der er sådan mindre end sådan lidt ting, det kunne jeg så putte ned i et eller andet, så det ligger der lige nu. Så skal jeg kigge det her igennem, så. Men lad os nu komme i bad, så. Og vi beder at tage en ting ad gangen og sådan noget. Nu har jeg jo så betalt mine regninger, det var så helt vildt vigtigt. Jeg betalte husleje og sådan. Den der er jo smidt ud, den anden. Den her skal ud. Ja, min ryg er også stiv og sådan. Så ej, så langt skal jeg ikke vigtigt. Bare ligge her. Man skal også passe på, man ikke man kan falde i snub, når man er ældre. Man kan så snuble i sådan noget og virkelig slå sig alvorligt. Skal lige rette den der. Min afløb er blevet renset. Så nu ser jeg sådan en der på, så jeg ikke falder i badekar. Skal vi lige have sokker af? Skal lige finde, skal han ren t-shirt på? Den jeg på smider jeg til vask. Så det var sådan en, jeg fandt en gammel en, vi kan også bruge den for sjov skyld. Så vi får noget nyt på, jeg har brugt den her i mange år. Jeg tror jeg dog, men jeg godt, om jeg overhovedet kan passe den, så er sådan noget underbuks på. Der ligger også et par underbukser her. Men det skal jeg lige prøve det, for det er sådan en mellemting mellem underbukser og cykelshorts-agtigt Nike Pro. Så vi tager en normal model underbuks. Man ligger der, og så får en barbering. Vi kan bare lade den være tændt her. Nej, vi bruger ikke lys om dagen. Men jeg er ikke færdig med det der tøj nu. Så lad os nu komme i bad. Lad os nu komme i bad, og så kan man finde ud af, hvad jeg har lyst til. Hvad er det der tøj, der er. Thank you.
Så skal du lige slukke nu lyset. Det skal ikke stå tændt der, fordi jeg har min elregning ikke særlig stor. Jeg har kun en regning under 400 kroner om måneden. Så vi kan lige løfte det op, så jeg går og min dyne. Sådan der. Så klokken er lidt over 11 nu. Så jeg er ikke engang, det er 10 over 11 her. Jeg er ikke engang logget på nu. Er jeg nu. Og så prøv lige at oplade min mobil. I at blive søndag, jeg plejer lige at oplade min mobil og søndag. Så jeg husker, så søndag det er sådan en, så hver på, der kommer strøm på. Der var 82% strøm med os på dage siden, jeg oplagt. Så vil jeg gå i bad nu og barbere mig, så vil jeg lave en video bagefter og uploade.